Så har vi Joachim ved siden af. Han er her, ikke? Lige skal se med legenden, hvor nu kommer han i en Norge, tror jeg. Nå, ind ved siden af. Lad nu være med at filme ham. Det er det eneste, han ved. Gabby. Skrædspand. Viggaard. Herovre ved siden af Sanks. Og så har vi, og du skal lige snakke i en støvler. Tak. Ja, det er nødvendigt. Og så er der lige en, der tager styring på, at I har fødderne vinkelret på hinanden. AC, kan du rykke en lille tand indad? Yes. Super godt. AC, du må godt stå lidt på tær, må jeg lige se. Ja, perfekt. Du står bag en høj mand der. Yes. Det var fire. Yes. Det er meget flot, den her.